Jeg hedder Jakob. Jeg er 54. Jeg så, at der var en udfordring omkring, hvordan vi som mænd kommer igennem livet, og hvor mange af os, der bliver tabt, og hvor svage vi nogle gange er. Og der tænkte jeg, der vil jeg faktisk gerne hjælpe. Jeg ringede til Dergenter, og så sagde jeg til dem, at jeg kunne faktisk godt tænke mig at melde mig som frivillig. Og så er det sådan, at man melder sig som frivillig, så skal man prøve at gå igennem i der forløbene selv. Så jeg har været som deltager på en mandegruppe hen over foråret her i 23. Som mand giver det mig også en mulighed for at fortælle nogle af de historier, jeg faktisk aldrig har fortalt til mine venner eller partnere. Men at prøve at sammen at udforske, hvad er det for nogle områder, vi i virkeligheden går og kæmper med, og hvordan kan det være, at vi gør det alle sammen, og alligevel er stille omkring, der ikke taler med vores venner og vores partnere osv.